folkens, jeg har oprettet en kanal, så vi alle sammen kan join. Ja, det er en kanal. En account inde på Google. Jeg opretter en account, alle kan join. Vi kan alle sammen join den her account inde på Roblox. Så skynd jer lige ned og gøre det. Det får med her. Så ja. Så hvis jeg lige har vi kan lige lave en account her, så skal bare hive noget af. Så se. Og jeg skal hive. Ja, jeg skal bare hive alt muligt rollebygge. Nej, det kunne jeg ikke. Så hiver jeg bare alt muligt. Ja. Og så skal vi være en pige. Connect. Så ja. Hvorfor kan jeg ikke komme ind? Nu spiller jeg password. De hedder B-U-S-S B-U-S-S-E-M-A-N. Så det er nu passwordet. Så ja, den kan alle sammen join nu. Så ja, gå ind og join.